Vi taler tit om, at Rettighedsalliancen er trusted flagger, men hvad i alverden er det? Det lyder måske lidt tungt, men for os i Rettighedsalliancen handler det om at beskytte kreativt indhold mod at blive misbrugt. Vi er ikke et internetpoliti, men vi er her for at rydde lidt op, så dem, der skaber det kreative indhold, stadig har råd til at gøre det. Så hvad vil det sige at være trusted flagger? At være trusted flagger, eller pålidelig indberetter, som det hedder på dansk, betyder, at man som organisation er godkendt af myndighederne til at hjælpe med at finde og rapportere ulovligt indhold på nettet. Det er en rolle, som gives til organisationer med særlig viden og erfaring i at genkende og anmelde ulovligt indhold inden for et bestemt område. Men hvad gør en trusted flagger egentlig? Trusted flagger spiller en vigtig rolle i at holde online-platform ansvarlige for at fjerne ulovligt indhold på deres tjenester. Ordningen sikrer, at vi kan forvente, at platforme som blandt andet Meta, YouTube, TikTok og mange flere reagerer hurtigt, når vi anmelder indhold, som krænker vores medlemmers rettigheder. For eksempel kunne det være, hvis vi ser en kopi af et originalt design, lad os sige en stol, uploadet af en profil fra en online-platform, så anmelder vi det til platformen, som er forpligtet til at fjerne indholdet hurtigst muligt. Det samme gør sig gældende, hvis vi finder en dansk spillefilm eller en fodboldkamp, som er blevet uploadet eller delt på online-platformen uden tilladelse fra dem, som egentlig har rettighederne. Ved at indsende en anmeldelse gennem mediets Trusted Flagger rapporteringskanal, skal de prioritere vores anmeldelse og fjerne indholdet hurtigst muligt. Og hvorfor er det så vigtigt at udpege nogen til at bære den her rolle? Når ulovligt indhold deles, er det vigtigt at reagere hurtigt. Og i takt med den hastige digitale udvikling og at flere bruger tid online, er behovet for en digital vagthund mere presserende end nogensinde før. Rollen som Trusted Flagger har åbnet op for et tættere samarbejde med digital sektor, myndigheder og faglige eksperter. Vi, sammen med andre Trusted Flaggers, fungerer som brobyggere, der forbinder aktørerne og bidrager til at beskytte både brugere og indhold. Vi synliggør udfordringer, der ellers risikerer at løbe løbsk uden opsyn. I Rettighedsalliancen er vi stolte af at kunne bringe vores viden og erfaring i spil som Trusted Flagger. En ordning, som giver os mulighed for at beskytte den kreative branche bedre mod spredning af ulovligt indhold og i fællesskab bidrage til et tryggere digitalt miljø.